især point imod de andre bundhold. Og billederne af spøgelsets besøg i Aarhus har spøgt i baghovedet på især OB-spillere. Ligens bundhold i dag indtog Kongens Lyngby. Man har måske også brug for lidt held, og det havde OB altså ikke i starten af kampen. Her er det Wittmann med et forsøg på stolpen. Det er jo altså bare sådan det er at være bundhold en gang imellem. Uheldet, ja, det rammer altid dem, der egentlig mindst har brug for det. Men OB de fortsatte ufortrødent. Her er det en lang bold frem til Niklas Helenius, og han har masser af fart i skøjterne, det har han vist før. Og afslutningen, ja, den rammer endnu en gang stolpen. Skulle det bare være en af de dage for OB. De var i hvert fald ikke skarpe nede i Lyngbys ende. Og lidt senere, ja, så viste de også, at de ikke var skarpe i egen ende. Først er det Kenneth Emil Petersen, der fumler lidt rundt. Og da Sasa så ligger den ud til Lasse Nielsen ude på bakken, ja, så fumler han endnu mere. Og den der aflevering, det er en kæmpe fejl, som falder til David Bøjsen. Og så står der 1-0, og spøgelset er lige pludselig tilbage i OB's hoveder. Ja, vi kan jo godt kalde det en stor forsvarsfejl. Der er 6 chancer i kampen, men jeg har bare spillet på tværs til Ketil og ser ikke deres angriber, så ved jeg ikke, hvem der kommer imellem, men han får sat en fod ud, og så er der fri løber, og det er selvfølgelig ikke godt nok. Nej, det var bestemt ikke godt nok, og efter det her, ja, så steg stemningen bare på Lyngby Stadion. Bolden blev stille og roligt spillet rundt, og det var noget tilskuerne, de nød. Og frustrationerne, at de begyndte for alvor at vise sig hos nedrykningstruede OB. Ken Nielsen kunne næsten ikke tåle synet af spillere, som ikke rigtig havde nogen idé i spillet, eksemplificeret her ved en lang aflevering op mod, ja, faktisk ingen. Og til sidst så kogte frustrationerne også så meget over, at Kim Aabæk var den tur i græsset. Det var Shetil Væler, der lige havde været ude med albuen. Det var ikke nogen glade OB'er, der gik til pause. Men Kent Nielsen, ja, han fandt kun nogle tricks i pausen, som han fortalte sine spillere, og så satte han også 2 nye ind. Blandt andet 16-årige Lukas Andersen og Anders Due. Og de to, ja, de skulle komme til at gøre en rigtig stor forskel i en anden halvleg, hvor OB for alvor begyndte at åbne op for Godteposen. Her er det første Anders Due med et forsøg. Så var han ligesom inde i kampen. Og kun lidt senere, ja, så er det Lukas Andersen, der ligger op til Morten Duncan. Den der, ja, den havde man nok forventet, at han ville sætte inden for rammen. Tidligere Brøndby-angriber, der sådan halvt var udnævnt til at være en af OB's frelsere, der foråret startede. Mere OB er det Lukas Andersen med en fantastisk bold til Morten Duncan. Og den der, ja, den skal bare forbi Rune Pedersen, hvis man vil op over stregen. Og den var han så god at skamme sig over, Morten Duncan. Det er rigtig fint chippet videre af unge Lukas Andersen. Han spillede en fantastisk kamp. Her er han igen med et indlæg. Og så er det Rune Pedersen ude på en kæmpe skovtur. Anders Due lopper den hen over med ind på stregen. Ja, der står Mark Møller og hætter den væk. OB begyndte at presse på. Måske var de ved at være lidt bange for, at det hele sådan ville falde sammen, og det ikke rigtig blev til noget. Her er det Helenius på kanten. Han fik bolden fra Anders Due, og Due han løber hele vejen tilbage til stolpe. Og så er der lige pludselig en forløsning i OB-lejren. Udligningen kom i hus, og det er rigtig, rigtig godt bygget op af OB. En god finte af Helenius, og så kommer Due altså på den bagerste stolpe. Og så skulle de sådan set bare jagte føringsmålet også. Her er det Duncan med endnu en afbrænder. Det er ikke en god dag. Prøv lige at fortælle mig, hvor mange mål du skylder efter i dag. Nu skal vi ikke overdrive. Jeg brænder 2 chancer, og ja, den ene, der prøver at skyde igennem benene på ham, der skulle jeg score, og så kommer der et fantastisk indlæg af Due, som jeg springer frem til, og som desværre ryger over mål. Lidt svært, men det vil jeg selvfølgelig gerne score på os, så for en god dag havde vi lavet 2. Men han lavede ikke, og i stedet for, at så begyndte spøgelset altså lige så stille at vise sig igen. OB-spillere frygtede, at de kun skulle have et enkelt point mod Lyngby. Uret tikkede lige så stille over de 90 minutter, og i overtiden, der var lagt 4 minutter til. Og nu skal vi så til at springe til 3,5 minut ind i overtiden. Der Anders Due smækker et frispark ind over, og så er Rune Pedersen ude på en halv skovtur igen. Og pludselig er det en norsk Hanne, der sender lykkefølelser hele vejen nordpå til Aalborg. En fantastisk fodboldfest blev den her kamp lige pludselig for OB's fans, spillere og ledere. De får til aller sidst hævet 3 point ind på konto. Det er altså 3 point, der kan vise sig at være så vigtige, at OB får lov til at overleve og får endnu en sæson i Superligaen.
Altså på en eller anden måde, så fylder det mere, når du scorer så sent, end hvis det har været i det 50. 20. minut, du kommer på en 2-1, og så kører den hjem. Det giver det samme resultat, men for spilleren, der er altså i omklædningsrummet i dag, sidst jeg synes, det så sådan ud, det var faktisk, der blev dansk mester. Altså vi er en meget stor del af nedrykningskampen, og har været det lige fra runde 1, og så ikke os selv som værende ud af det på noget tidspunkt. Men det er klart, at man vil spille med vis i de første 3 kampe i foråret, så kan jeg godt forstå, hvis folk har bange anelser på vores vegne. Har du også selv bange anelser? Ja, der er ingen sådan noget spiller, vi ligesom ikke gjort de første 3 resten af foråret, så rykker vi ned.